og tag lige fyr. Nej, og nej, ikke nogen spørgsmål. Prøv nu at slappe af. Vi blev kontaktet af Nick og Jays manager, og vi skal gøre noget, vil gøre noget for dansk musik. Fordi at de vil gerne have noget støtte og sådan noget crap og alt muligt lort, og vi kom til at skrive under, og det var ikke så godt. Og så nu får jeg lige 2-3 minutters opvarmning med Nick og Jay, og så vil jeg bare anbefale alle at skride ned til barn, ned til Bernsen og få en fucking bar, og så knipper I ham bagefter. Også en eller anden spadet af Kasper. Hej. Så du bringer mig helt i knæ. Jeg bliver ikke virkelig vild med dig hænge. Hør mig lige. Så nu når du skaber dig, jeg kan lide dig mere. Og hvor gange du bare skaber. Og hvis nogen skulle spørge, så ja. I love you, I love you, I freaking fucking love you. Jeg elsker dig, elsker dig, men elsker du mig virkelig mig. I love you, yeah, I love you, yeah, I freaking fucking love you. Jeg elsker dig, elsker dig, men elsker du mig virkelig mig. Jeg kan holde til det, men jeg må så køle. Vi bager på toppen igen, selvfølgelig. Høj hatten, og i natten, scenen er vores samfund, og især det. Men når det kommer til dig, er det en anden sag. Du sidder fast i mit hoved, som en mænd klag. Det får mig til at glemme, at der er mange andre piger. Og jeg bliver dig, når folk kommer op og siger Jay, søde kæmpe, der er jo så mange drenge, der så ikke køber hende. Ej, jeg har fået fucking. Jeg tror ikke, at jeg kan vende, men jeg må gerne. Altid helt besøgt, når man sidder med det stedet. Hvis jeg skal ikke bedre, det er så bedre. Jeg er sikker på, at du og jeg sammen kunne blive noget helt sygt. Sådan er det noget, jeg skaber. Jeg kan lide dig mere. Oh, darling, du vil tage mig. Og hvis nogen skulle spørge, så yeah. Oh, I love you, I love you, I freaking fucking love you. Jeg elsker dig, elsker dig, men elsker du mig virkelig mig. I love you, yeah, I love you, yeah, I freaking fucking love you. Jeg elsker dig, elsker dig, men elsker du mig virkelig mig. Jeg kan ikke have det til at forstå.